Hej, her kommer en masse information om, hvad der sker herinde i kirken. Vi er nemlig godt i gang med vores 40 dage for byen, og i den næste uge, der går vi i gang med passion som overemne. Så følg med i vores hæfte, følg med, det kan du få ude ved hverdagen, du kan få det på mail, du kan få det overalt, og så håber vi på, at du er med til at møde ind til alle bønnemøder, der sker herinde i kirken. Hvis du er teenager mellem 12 og 16, så skal du være mega velkommen på tirsdag nede i vores teenageklub Attention. Her kommer der en masse gode mennesker, som ønsker at have det sjovt med dig, tage lidt seriøst med dig og generelt skabe gode rammer for, at du kan møde nogle masse fede mennesker. Så vi håber på at se dig kl. 19, og det er herude i A2. Hver søndag så mødes vi som familie her i Aalborg Citykirke, og det er for alle generationer. Så uanset om du er ung eller gammel, så ønsker vi at invitere dig med igen herude i A2 kl. 10.30, hvor gudstjenesten begynder. Der vil både være lækker café, der er mulighed for lidt god snak med dem, du sidder omkring, og så vil der komme en fantastisk prædiken, så vi håber på at se dig der. Den 1. november så kører vi kor igen her i Aalborg Citykirke. Det skal herude i A2, og det er kl. 19.00. Der vil være serveret lækker snacks, der vil være en opdatering på, hvor vi står i vores vision, og så kommer vi til at fejre nogle frivillige, der har gjort en særlig indsats. Alt i alt så håber jeg på, at du kommer og bliver inspireret. Er du lidt i tvivl om, det her det er for dig, så synes jeg, du skal prøve at dukke op alligevel og give det en chance. Du er i hvert fald sindssygt velkommen. Nu er der ikke længe til, at vi kan få lov til at slå dørene op for Aalborgs nye kulturhus, som kommer til at stå knivskarp klar til den 24. november, når vi åbner kulturhuset A2. Det bliver en festlig og folkelig dag, hvor at alle fra byen er velkommen. Så jeg håber på, at du får taget din nabo med, du får taget dine arbejdskollegaer med, og generelt lige får lov til at invitere folk ind i, hvad der sker herinde i A2 kulturhuset. Dagen efter, så den 25. november, der indvier vi også vores Aalborg Citykirke gudstjeneste for alvor. Og her bliver den mindst lige så festlig som dagen forinden. Det bliver også en dag, hvor vi får lov til at fejre alt, hvad Gud har gjort ind i vores midte. Så kom og vær med til at fejre hele A2 i den her weekend. Der sker så mange ting her i Aalborg Citykirke, at hvis du skal nå at vide alting, så er det en god idé at gå ind på Facebook, like Aalborg Citykirke, og så vil du få alle informationerne. Du kan også få en ugentlig infomail. Der skal du gå ud og tegne et responskort, skrive din mail på os og aflevere den til en af værterne. Ellers så kan du følge med på vores hjemmeside, aalborgcitykirke.dk. Her kan du også finde mange flere informationer om, hvad der sker herinde i kirken. Det var alt for nu. Jeg håber på, at du får en mega god søndag.